Vi er i gang. Han lægger den lige til rette her. Ej, der han fælde op på sin... Oj, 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 oj! Lad os se! Målmand er ked af den fejl, han lavede. Stå der på sølv. Start forfra igen. Mehmedovic. Han gør det, fandme, han gør det! Ej, publikum går helt amok! Okay, det er ordentligt. Fuck det. Så er det lige alle hentet frem, de her kan han gøre det. Kommer han ind i EG. Kan han håndtere presset? Skynd der 10 sekunder tilbage optagelsen, skynd der. Og så tager han den fremme. Nej, hvor er det kuren?